Hej, jeg hedder Dorte Hansen. Før tidligere kendt som Eva Jensen, men jeg lader mit navn om. Jeg har før været medlem af Nykredit, nu er jeg medlem af Nordea. Det er en dejlig bank. Og som sagt kan I jo se, at... Hvad siger du, Nana? Det er sådan en handicappet abe. Han har kun nogle virkelig fede gedepik, mand. Hvad? Det er sgu ikke en ged. Okay. Vi tager lige et forfra, ikke også? For det her, det bliver ordentligt.